Berlin. Både øst og vest står nu sammen efter murens fald i går aftes. Næsten 1 million østtyskere har været på flugt til Vestberlin. Vi har lige nu en rapport stående ved den gamle grænse mellem øst og vest. Hvordan føles det, at Berlin er samlet igen? Det føles rigtig godt. Jeg havde nogle familiemedlemmer på den anden side af muren, som nu kan blive genforenet med, og egentlig beskrive den glæde, jeg føler indeni. Hvordan havde du den aften, muren faldt? Altså, fredag aften var fantastisk, da østberlinerne kunne komme til vest uden problemer. Jeg stod ved en grænsekontrol, og jeg har sjældent set så mange grader af glæde. Først går østberlinerne til en bank. Her får de hver udbetalt 100 D-mark, knap 500 kroner af den vesttyske stat. Det vil sige, at der er med en halv million østtyskere i Vestberlin i går aftes blev udbetalt 250 millioner kroner. I dag er der allerede blevet udbetalt det dobbelte. Hvad skal du bruge de 100 D-mark på? Det ved jeg ikke endnu, men det får vi jo at se. Skal vi ud og drikke en øl? Ja, det skal vi sgu. Kommer du tilbage til Berlin? Ja, jeg bor i Østberlin. Nå, så du har ikke tænkt dig at flytte til vest? Nej, jeg har min lejlighed og mit arbejde der, så nej.